Godt nytår. Velkommen til den traditionsrige nytårskur 2018. Det er en lang tradition at gennemføre den her nytårskur. Det markerer jo, at erhvervslivet står foran et nyt år. Og hvem er andre end borgmesteren til at fortælle om, hvordan er det gået, og hvordan vil det gå. Så det er et meget stort og velbesøgt arrangement, som vi ser frem til i Erhverv Norddanmark. Jeg er rigtig glad i sindet. Dels at få hils på de mange virksomheder, som møder frem. Vi har måttet få venteliste på grund af den store tilslutning. Det er vi meget stolte af. Vi ser en by, som er i rivende udvikling. Det er stolt at være i spidsen for at være Norddanmark, og stolt at være aalborgenser. Der er byggeri både på bolig og på erhverv, og der er rigtig, rigtig meget fine ting i pipelinen. Som et nyt tiltag, så holder vi ude ved vores nye hovedsponsor Spar Nord en invitation til samtlige rådmænd, og de er taget imod det alle. Og der vil vi snakke erhvervsforhold i forhold til de rådmænds positioner, de har. Det glæder vi os rigtig meget til at være Norddanmark. Det, jeg ser frem til i 2018, det er et aktivitetsniveau, som er lige så stort som det i 2017. Og så glæder jeg mig meget over, at der er kommet stigende medlemstilgang, og vi har lavet den nye treårige aftale med Spar Nord omkring et hovedsponsorat. For uden økonomisk virkekraft, så kan vi ikke tilfredsstille medlemmerne og de mange arrangementer, vi holder hver år.